Hej sammen, velkommen til en video, og velkommen tilbage til min kanal. I dag er der ved at lave en what I eat in a day. Det var faktisk meningen, at det skulle være en vlog, men der skal ikke rigtig ske noget i dag. Så jeg tænker, at jeg hellere vil lave en what I eat in a day, og så kan det være, at jeg vlogger lidt imens. Jeg synes, det er en blanding. Klokken er 10:30, og jeg har lavet mit første måltid, som jeg lige så. Og jeg har fået lavet mig en skål med græsk yoghurt med noget banan og jordbær. Altså, græsk yoghurt, det er min yndlingsmorgenmad. Der er bare ikke noget, der slår det. At det smager så godt. Og så til har jeg lige lavet et stykke toast med pålægchokolade på, så det var super lækkert at se på. Det er det, jeg skal have til morgenmad, og så håber jeg, at jeg kan få mig selv til at tage fedten bagefter. Fordi jeg ikke rigtig har været deroppe i, okay, det er kun 8 dage, men stadigvæk. Jeg har det sådan lidt dårligt over det også, fordi jeg er virkelig bange for at miste sådan gains. Men det er fordi, at jeg begyndte den sidste uge, er jeg løbet i stedet for at tage fitness, fordi jeg sådan ikke, jeg kan meget bedre lide at løbe faktisk, sådan jeg synes det er ret klingeren. Eller det var også fordi, det er lige i starten. Wow. Det er også meningen, at jeg vil have løbet i dag, men jeg ved ikke, om jeg skal tage på træne ben. It's a struggle, fordi jeg vil meget hellere løbe, end jeg på træne ben. Men jeg vil også gerne have en god røv, så sådan, hvad ved jeg, der er højest? Altså sådan, men til at starte med i hvert fald lige få spist. Nu skal jeg bare spise. Klokken er cirka sådan 11:30, og nu har jeg fået taget mig sammen til at tage afsted i fitten, og jeg kan bare ikke magte. Jeg skal lige pakke min taske. Suk. Jeg har mine straps og min reglæng. Jeg hopper også lige på biblioteket med nogle bøger, som jeg skulle aflevere, og jeg har haft dem i 4 måneder eller sådan noget. Det er sgu på tide, de kommer tilbage. Så jeg skal have pakket mine ting. Så nu skal jeg bare afsted og få det her overstået. I'm done. Jeg ved ikke helt. Jeg føler, at jeg satte et emod lige her, så jeg så bedre reglet om. Lige nu har jeg skiftet til mit andet kamera, og jeg havde glemt, sådan, hvor rart det her er at bruge. Ej, det er meget bedre at bruge det her end det andet. What? Som I kan se, så har jeg været i bad, og jeg er faktisk meget overrasket over, at jeg kom afsted, fordi jeg var virkelig tæt på bare at sige screw it, og jeg bliver bare hjemme hele dagen. Men jeg kom afsted, men nu føler jeg også, at jeg har brugt hele dagen på det der. På vej hjem, der fik jeg lige afleveret nogle bøger på biblioteket, som I så, og så var jeg lidt normal. Normalt der fik jeg købt det praktiske ting, og så fik jeg faktisk også købt 3 liter gildrikke, fordi jeg er obsessed med gildrikke. Jeg elsker det. Det er et problem. Jeg fik købt en hvid Monster, fordi det her der er bare min yndlings. Og så har jeg også købt en booster. Har jeg prøvet at købe den her Monster Ultra Fiesta. Der er sådan noget mango noget. Men jeg tænker, at jeg vil gerne med at lave noget frokost. Og min mor havde købt nogle forskellige grøntsager og sådan noget, så jeg tænker, at jeg vil prøve at lave en salat. Og det laver jeg engang hver 3. måned. Det skal jeg aldrig. Men nu har vi lidt til det, så jeg tænker, at det jeg vil finde på et eller andet at lave. Og jeg tænker også, at jeg vil koge nogle æg og putte i måske. Det kunne være lidt lækkert, for jeg tror ikke rigtig, at vi har noget sådan kød og putte i. Jeg vil godt have et eller andet. Det er ligesom sådan, ja, ikke bare grøntsager. Okay, jeg har fundet lidt af hvert. Jeg tænker, at jeg bruger noget agurk, jeg har nogle tomater, noget salatmix. Altså seriøst, jeg gider ikke selv stå og skære salat ud. Jeg kommer faktisk at købe en avocado, og så tænkte jeg, at jeg ville koge 2 æg på de, og så fandt jeg en skinkestrimler. Jeg ved ikke, om det er lidt underligt at putte i, men det var lige, hvad vi havde, og jeg følte, at det ville være lidt rart med lidt kød. Den ser god ud, den her. Ej, hvor ser det der bare klamt ud. Jeg har ikke tanke om, at vi faktisk har en hel masse forskellige frø og sådan noget herhjemme. Jeg har græske kerner og solsikker kerner, som jeg tænker, jeg fyrer lidt på ud at se. Jeg tror, jeg beslutter mig for at prøve at putte lidt dressing på. Jeg har fundet det her garlic salad dressing. Jeg har ikke smagt det før, men nu prøver vi. Jeg har godt en lille løg. Og jeg skal ikke nogen steder hen i dag, så jeg tænker, det går, ikke? Jeg har noget for at taste godt. Skal du have en taste til? Ej, det tror jeg faktisk ikke, vi skal prøve lige der. Altså, jeg ved ikke, hvad der sker, for jeg ikke kan finde noget. Men vi har alt muligt mærke. Fis, nu prøver jeg noget Thousand Island. Det er sådan noget, jeg elskede, der var lille. Ej, ad. Ej, men det er grønt ud! Ej, så det her bare ikke lækkert ud. Men jeg har lavet min salat og puttet min æg på, så er det voldsomt. Skal vi lige prøve det der? Satisfying. Jeg tror, jeg har fået lidt meget. Ja. Ej, det er da sgu da flot. Ah, prøv lige så, hvor god jeg er. What? Det her, det er min lunch. Skal jeg tage til dig? Vil du have den, der var en god blomme her? Ja, der skal jeg bernæssov. Ej, tak det. Bernæssov. Åh, det er Hong's Kitchen. Hvad man ønsker, skal man få. Oh my god. Det har jeg ikke fået længe, det her. Nej, jeg har fået længe. Bare, oh my god. Jeg har også noget andet. Jeg glæder mig. This is my dinner. Looking delicious. Men det smager godt.
Hej folkens. Ah. Så har vi skiftet kamera igen til The Phone, hvilket man nok godt kan fornemme. Men jeg er lige ude at gå en night walk. Så er vi lidt på vejen. Jeg håber ikke, der kommer nogen, fordi det bliver... Det er lidt ekko. Jeg tænkte, jeg ville faktisk lave nogle lektier på vejen, for vi skal høre en podcast. Men vi skal skrive et referat af det. Jeg kunne allerede have hattonen der, og tænkte bare... Det her, det kan jeg ikke huske i hovedet. Det kan jeg ikke lige overskue. Så jeg er ude at gå en tur for lidt frisk luft. Det er sådan en rigtig dejlig temperatur, for det kunne være lidt koldere, men det er ret rart. Det er generelt været virkelig varmt i dag. Det kan så pisse lige meget. Jeg er ude at gå en tur. Skide fedt. Yes.